Sen aften markerede sig, hvor Vips fik en ordentlig sviner af Bent. Og da væggen var 80 tølle, er der andre, som var optaget i bilen og gået til pressen. I hvert fald så har vi fundet frem til Le Figaro, der skrev selvfølgelig tilbage i februar 89. Tinje! Februar 89. Tinje, petit chambre, Gatradul, bon beer, det vipse. Et des amis, jouer et uno. Spectaculaire, grande finale. Coup de pied dans le ciel et alors, vipse a joué un carte et oh, bon beer, que dans les vipse sont grande sviner. Una canzone romantica para disfrutar. Con el corazón, El corazón, Corazón. Oh, Bindung, du har et live som ingen anden. Og dit indspil er så flot som aldrig før. Din opstilling er bare helt på top. Når du svinger, sitrer det hele kroppen. Og denne knækker, og du er rigtig lækker. Og dine baller ryster, og du tænker på Vipses knæ. Åh, Bindung, vi vil altid kigge på dig. Når du synger, er du vores superstar. Åh, Bindung, vi vil altid kigge på dig. For de smørhår har du haft i 35 år. Vil nu for helvede klippet. Tag dig sammen og fjern det pubes hår. Hombre, es de canon. Grande Una idiota con la Ja, vi har ude at tage pulsen på Bent i Danmark. Vi har stoppet nogle tilfældige mennesker på gaden. Vis dem et billede af Bent, helt tilfældigt. Vis dem et billede af Bent og spurgt, hvad er det, du tænker, når du ser det her billede? Jeg siger navnet Bent. Helt ærligt, sådan frit for det ord. Og her kommer et lille, meget lille udpluk. Naturligvis. Det er jo den første, vi sådan helt tilfældigvis mødte på vores vej, var Sejler Ole fra Sønderborg. Og Sejler Ole har vi noteret, sådan at vi har noteret, hvad han har skrevet. Han skriver til os, jeg husker ham tydeligt fra sommeren 1989. Han kom fra Bodega Kabysen. Han havde stadig lidt opkast omkring munden. Jeg synes, det var synd for ham at tænke, stakkels kone på sådan en hjem. Jeg havde tilfældigvis en blomst i lommen, og jeg tænkte, at han skulle tage med hjem til konen. Men han kiggede på mig og gav mig en udstrakt finger. Og mumlede mellem brækklatterne. Om man da for fanden ikke kunne være fri for sådan en blomstersælger. Jeg har for længst tilgivet ham, og er i øvrigt i dag distributør for Ransik. Så er en her, som egentlig gerne vil udtale sig. Det går lidt langt til anonym. Det er helt tilbage på baren på Rendezvous. Rendezvous. Nogen der husker det. 86, 17 grader udenfor, og personen siger, at jeg havde min blå og hvide stribe overholds på. Synes jeg, det var ret lækker. Så mødte jeg ham manden, han var pæn, han var velfriseret, det hårdt igen. Men jeg har set ham lige siden, så det var sådan en aften, det skete, så vi kom sammen lige siden, så du skal ret, om det er nu.
86, det var. Den handler helt specielt for alle dem, der er her. Det er et fælles brev fra alle familier, eller alle hans venner og familien. Det kan godt være, at stykker, der ikke har været med til at skrive det, men resten har været med. Han er en dejlig fyr, men hvornår lærer han, at han ikke så slikker sig i øvrigt, når han taler til os. Her har vi en, vi ikke rigtig forstår, det er en brev fra en fyr, der kalder sig LL fra Kristrup. Dejlig fyr. Han havde altid søde sager på lager. Jeg mener, det skulle lå i hans højtaler. Den sidste i rækken her, det er en baggrundshistorie faktisk. Bent han blev på et tidspunkt så desperat i sin søgen, efter, det må du kunne genkende, efter kvalificerede ansøger, at han begyndte selv at scanne markedet. Det tegnmarked rent faktisk i Randers. Og i den forbindelse stod han ind på person X, som har ønsket at være anonym i dag, er her i øjeblikket. Jeg siger ikke. Vi har fundet frem til X og bedt ham forklare, hvad der skete den mandag i februar 2005. Jeg kan huske, at han kom ind i butikken. X arbejder i øvrigt i en blomsterforretning. Han kiggede underligt på mig. Han kom frem til mig og begyndte at stille nogle mærkelige spørgsmål. Jeg følte, at jeg blev interviewet. Men der var noget underligt over det hele. Mit hjerte begyndte at galoppere, og jeg tænkte, at han måske havde set min kontaktannonce på nettet, hvor jeg bor under navnet Blomsterpigen Maria med de store blade. Han læste lige så stille af igen, efter han lidt kejlet havde forsøgt at give mig sit telefonnummer. Jeg har desværre aldrig set ham siden, men jeg tænkte også ofte på ham, og hvad det var, han ville. Hilser ham og ønsker ham tillykke, og fortæller ham, at jeg løber hver dag lørdag i Løbepark. Det er mig lyserøde tights. Jeg er hilsen fra El canzone ultima, Okay. Cumpleaños a Ben. Cumpleaños a Ben. Cumpleaños Ben Delfino. Cumpleaños